Smedemester Hans Christensen Gamst havde kontaktet mig angående en fortrolig opgave. Gamst havde tidligere forsøgt sig med at lave en dampmaskine, men det var endnu ikke lykkedes ham. Jeg skulle derfor rejse til England og finde en person, som kunne tegne og lave en model af dampmaskinen, som jeg kunne sende hjem til Danmark. Kære Hans Christensen Gamst, rejsen gik vel, og jeg er nu ankommet til England, maskinernes land. Jeg har indlogeret mig på en kro og er gået i gang med at lede efter en, som kan varetage opgaven. Jeg mødte en mekanikus ved navn Cool, og han begyndte at tegne skitserne over dampmaskinen. Desværre har England nu skærpet reglerne omkring industrispionage, og der idømmes nu strengere straffe til personer, der eksporterer viden eller maskindele til fremmede nationer. Efter noget tid trak Cool sit løfte tilbage, da han følte sig skræmt af de nye regler. Jeg har stået nu alene igen og måtte lede efter en anden, der kunne hjælpe mig med min opgave. Tiden var knap, og jeg var lige ved at tro, at jeg ikke kunne nå det. Men så mødte jeg Andrew Mitchell. Jeg prøvede at undersøge hans baggrund og erfaringer med dampmaskinen, men det var helt umuligt. Da jeg var under tidspres, havde jeg ingen anden mulighed end at hyre ham. Jeg mødtes med Mitchell for at få en opsamling på, hvor langt han var nået med tegningerne og modellen. Mitchell sagde, at han var godt i gang, men der stadig var noget tid igen. Da tiden nærmede sig til rejsen, blev vi enige om, at vi ikke havde tiltro til den engelske kaptajn, som skulle sejle tegningerne og modellerne til Danmark. Vi var derfor selv nødt til at medbringe de vigtigste dele. Alt er nu pakket og klart, så jeg vender tilbage til Danmark, og så kan vi komme i gang med produktionen. Med venlig hilsen, Adam Harper. Dampmaskinen var en stor succes, men Mitchells maskine var i det lange løb en fiasko. Der var alt for meget vedligehold på grund af flere ting. Blandt andet stod cylinderen på en trækonstruktion, og selve hjulet var af dårlig kvalitet. Disse ting kom til at koste mange penge at vedligeholde. På grund af alt dette droppede man at bruge Mitchells maskine og købte den originale Watts maskine af England.